Jamen, det har været en helt fantastisk aften i erhvervslivets tegn. Vi har fejret de dygtige virksomheder, som vi har i Vordingborg Kommune. Folk har networket, talt sammen hen over middagen og hygget sig rigtig meget sammen på kryds og tværs. Så det har været en helt vidunderlig aften. Der de senere år er jo faktisk en rigtig god stemning, når vi er til de her erhvervsprisoverrækkelser. Det går faktisk godt, at det jeg er nødt til at tage ned for de her møder. Folk er glade for at drive deres virksomheder her i Vordingborg Kommune, og selvfølgelig er der ting, der kan gøres bedre. Og det er selvfølgelig det, vi sidder i bussen sammen for at løse sammen med vores erhvervsforening. Men aften i aften er en rigtig god aften, hvor vi kan anerkende de dygtige virksomheder. Der har jo været fuldt hus, og det giver selvfølgelig også, det sender nogle signaler om, at virksomhederne gerne vil det her. Vi er jo en stor geografisk kommune, og det er jo, nogle gange kan der være langt imellem virksomhederne, og det er jo ikke hver dag, at man ser hinanden. Og denne her aften, det er jo en god lejlighed til at få samlet erhvervslivet her. De er nomineret til både bæredygtighedspris og til selve erhvervsprisen, viser, at vi har et mangfoldigt virksomhedsliv i Vordingborg Kommune, som kan mange forskellige ting. Og dem skal vi prøve at bringe i spil sammen. For noget af det, der er lidt udfordrende for os, det er jo, at vi har jo ikke nogen kæmpe virksomheder, der kan gøre det hele på én gang. Vi har mange små og mellemstore virksomheder, som kan lidt hver især, og det skal vi være dygtige til at samle. Og det synes jeg aften i aften viser, at det kan vi godt. Tak for den anerkendelse. Vi vil gerne netværke, udvikle og påvirke, når vi er her. Og udvikle og påvirke, det er mere det daglige arbejde i både i Erhvervsforeningen, i Business Vordingborg og sammen med kommunen. Men networking, det er jo det vigtigste på sådan en aften som i aften. Vi får lov at blive inviteret med indenfor til erhvervsprisoverrækkelsen, får lov til at komme på vegne af kommunen og give et skulderklap til de dygtige virksomheder og i hele taget mærke den der stemning og høre, at folk faktisk har gå på mod og visioner for fremtiden. Det gør jo en borgmester glad. Og der er I nøglepersoner. Jeg vil sige, at hvis man tager temperaturen på erhvervslivet her i Vordingborg Kommune, jamen, så er den i top. Det har været en god aften, god stemning, vældig hyggeligt og en masse gode snakke.